En gang til. Op med de sidste her, René. Op med over med de sidste. Super. Den er farlig, den der. Og så bang! Ej, du vil ikke flere på. Sådan. Det er fint. Sådan. Super. Kan du se? Kom igen. Jo. Er du med? Okay, fint. Med 4 på den der. Ja, kom. Ja, okay. Kom. Det er noget pis, du også sådan der, René, fordi jeg kommer på eliteholdet så. Så mister vi dig her jo. Fredag der er han lige. Vi er onde nu. Ja, det gør jeg, fordi du ved, hvad han gjorde, var. Det var set for ham, han blev ondskabsfuldt til. Det er ramt bare ikke, men jeg var helt rømme at tro, der var set på ham. Jeg skal bare lige have lov til. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Han skal bare lige have lov til at ramme noget, der er muligt. Det var det, der skete selv. Det kan godt komme. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om. Det er rigtigt. Kom så, Ederson. Kom så, Tom Box! Mombasa, Mombasa! Mombasa Joe! Mombasa! Konti Kente! Facebook. Kom med 4. Det ryger ud til alle Tomex's kunder, det her. Så siger de, kan han ikke slå hårdere, så vil vi sgu have rabat. Halv 0 igen. Den over igen. René! Sidste gang.